Alex, du har ikke selv betalt for dit coke. Kan man sige, når det kommer til coke, så er du socialist, ja? Ja, præcis. Jeg er Nasser Anders, ja. Lars, jeg har en 10-1 sæbe til dig som gave. Jeg har jo råd til at købe en nej sæbe. Jamen, der er også tandpasta, og der er balsam, og der er hele i en. Mette, du vil passe på grisebasserne. Gælder det også, Henrik Sass Larsen? Jeg har en lille gave til dig her. Det er noget tapet, som du bare kan gå i et med, hvis nogen spørger dig om de homorygter, du startede om Helle Thorningsmand, eller dengang du stemte imod homoviser. Så er der ikke nogen, der registrerer dig. Det er et flot tapet. Er det ikke det? Jo. Er du en af de partiledere, der har været påvirket af coke, eller er det kun Coke Zero? Det er kun Coke Zero, til gengæld i habile mængder. Martin, du har sammenlignet dig selv med Barack Obama. Udover hverken at være sort, karismatisk eller ambitiøs, hvad går sammenligningen så præcis ud på? Jeg prøver at bygge min politik på håb og på at samle. Lars Boje, er du ved at skide i bukserne universitet på, om I kommer ind eller ej? Pelle, jeg vil bare lige høre, er du i dårlig humør? Hej, jeg er faktisk i rigtig dejligt humør. Det er bare fordi, der er rigtig mange danskere, der får penge tilbage i skat. Ja. Alternativet har fået det her valg til at handle om svins vilkår. Ja. Jeg skulle hilse fra Jon Steffensen, som skriver, tak for, at I tager mit parti, og apropos parti, kan jeg blive kandidat for jer. Det kan han ikke, ellers tak. Heller ikke, hvis jeg siger, at han siger, at du er smuk med den lækreste krop. Nej, slet ikke, hvis han siger det. Er det ikke hårdt kun at være kendt fra Epstein-filerne? Jeg håber, jeg er meget mere kendt for alt muligt andet stadigvæk. Skal du være kulturminister? Det finder du ud af. Er du ked af det forår, sne der væk?